Altså, det er jo det fedeste arbejde, man overhovedet kan have, fordi det er det, jeg elsker at lave allermest. Det er jo en drøm, og jeg tror engang, jeg har fået sagt til min veninde, at min drøm det er bare at kunne sidde i et eller andet kolonierhus og lave keramik dagen lang, og så cykle ind til min lejlighed igen. Altså, det er jo basically det, du gør nu. Og det er det, jeg gør nu, og jeg er ikke særlig gammel. Så det er fedt allerede at kunne få lov til det, at lave noget, jeg bare elsker. Ja. Mit navn det er Louise Rosa, og jeg er 22 år gammel og kommer fra Oa. Og jeg er indehaver af Krøllet Keramik, hvor jeg laver keramik 24/7 ud til hele Danmark. Altså, Krøllet Keramik opstod, fordi jeg havde lyst til at lave noget, der var anderledes, og noget, som man ikke lige havde set før. Jeg ville gerne prøve at lave et produkt, som man kunne se var lavet med hænderne og formet til hænderne. Det var meget vigtigt for mig. Og Krøllet Keramik er unik og håndlavet keramik, der er lavet i det fine porcelænslær, som ligesom er en hvid baggrund for, ligesom man kan bruge det lidt som et lærred, hvor jeg kan få lov til at male det på, jeg har lyst til. Ja. Hej, Lokal TV Fyn. Jeg hedder Louise, og det her det er mit værksted i Oa ved mit barndomshjem. Og det her det er vores garage, hvor min far han har bygget mit værksted. Og man kan næsten se her, at der, nu holder der en bil, at der ligesom har været en bil mere. Og så har vi sat væg og vindue op, hvor mit værksted gemmer sig inde bagved. Kom med. Jeg startede med at gå ind på værkstedet inde i Odense, og så lige pludselig kunne jeg bare mærke sådan, jeg har simpelthen for travlt, og jeg har påtaget mig for mange opgaver, og så lukkede værkstedet ned på grund af corona. Så jeg kunne ikke få lov til at lave det keramik, som jeg havde bestillingslister med. Og så skulle jeg have været ude at rejse i 2 måneder, og skulle have været til Vietnam og Japan, og det blev jo så også aflyst. Og så tænkte jeg, okay, hvis jeg skal springe ud i det, så er det nu. Og så har jeg nogle forældre, som bare er så søde og så støttende, og sådan, de er bare mine største fans. Og min far, han tilbød mig så, at vi kunne halvere garagen hernede, og så lave et lille værksted. Og så brugte jeg mine penge på den ovn, som jeg skulle have været at rejse for. Og det er det bedste, jeg nogensinde har gjort, men det er også det vildeste, jeg nogensinde har gjort. Og så sådan, jeg tror ikke, mine forældre havde regnet med, hvor vildt det egentlig blev, da de sagde til at bygge det her værksted her. Har dine forældre forstået, hvor vildt det er blevet? Jeg tror ikke rigtigt, hvor meget de egentlig er inde over det her med sociale medier. Det er ikke sådan en ting, de gør sig så meget i. Men jeg tror, at altså, når vi står hernede og pakker, min mor er virkelig god til at hjælpe os med at pakke ordre, når det er. Så er det virkelig vildt, når der står 200 pakker, som skal blive hentet og skal sendes ud til hele Danmark. Altså, jeg tror virkelig, det er der, det går op for dem, når de sådan visuelt kan se, hvordan det går. Nu skal vi ind i den lille lyserøde boble. Velkommen. Og det her, det er så krøllet keramik, hvor jeg sidder hver dag og laver keramik 24/7. Og hele værkstedet er ligesom malet i den her lyserøde farve, fordi jeg synes, at det giver noget til hele universet. Jeg elsker lyserød, og jeg synes, det er en inspirerende farve, der sådan, det gør mig bare glad, og det synes jeg er vigtigt hernede. Alt det her over, det er færdig keramik, og lige nu der kører ovnen med en masse nyt keramik, som skal males og glaseres, og stå heroppe, så jeg er klar til at kunne lægge nogle produkter op på hjemmesiden. Altså fra jeg tænder den, til jeg kan tage tingene ud, det tager cirka 24 timer. Ja. Og så det er så første brænding, og så kommer de ud, og så er de sådan helt hvide. Altså det er en forglødning, den første brænding. Og så skal jeg så sidde og male dem og glasere kopperne, og så skal de i ovnen igen. Og der skal de så op på 1260 grader. Og så går der 24 timer, og så er de ude. Så det er meget sådan lang proces og langsomme processer. Ja.
Hvad er lejen her? Jeg tænker, den er ikke billig strøm, den der. Nej, altså lige nu der er jeg så privilegeret meget heldig, at jeg betaler strøm. Jeg betaler ikke noget i husleje. Så min far, han har sat en elmåler op deroppe, som han holder meget øje med, hvordan tallene de løber, fordi det er ikke særlig billigt at have sådan en ovn stående kørende. Ja, så den kører deroppe. Hernede, der er alt mit ler, som er porcelænsler. De kommer i sådan nogle tunge, lange ruller. Pølser næsten. Og herover der har jeg alt mit glasur. Og det glasur, det er ligesom det, man døber kopperne ned i, når de har været haft den første brænding, og så er blevet malet, og så giver man dem glasur, så de kommer i ovnen igen. Og så kommer de så ud færdige, og glasur, det er det her transparente blanke, man kan se her uden på koppen. De farver, jeg bruger til at male de små motiver på mit keramik, de er heroppe, og er nogen, jeg selv blander. Ja. Jamen, jeg køber det på nettet over fra en virksomhed over på Sjælland, og så kommer det sådan en kæmpestor lastbil hver 14. dag med masser af ler og glasur i pulver og farver og svampe og alt muligt. Så han kommer her, bakker ned. Nogle gange skal jeg hente op ved vejen, hvis han ikke lige kan komme ned med lastbilen, og så det er meget sjovt. De er altid meget søde, dem der kommer. Ja, ja, altså tankerne bag det var det her med at lave noget, der var anderledes, at det ikke bare var en lige kop, at man skulle drikke sin kaffe af, men en kop, der er formet efter hånden, at der er de her krøller, som jeg kalder det, hvor hånden ligesom kan få lov til at ligge på. Og så var det vigtigt for mig, at den ligesom havde det her unikke udtryk med, at man nogle gange kan se min fingeraftryk hister her, eller måske at min negl lige har sat et aftryk, som jeg ikke går ind og fjerner, fordi jeg synes, det er det, der gør dem personlige og unikke og charmerende. Hvis jeg skulle gå ind og fjerne det, så synes jeg, alt det personlige vil gå væk fra koppen. Og nogle gange så krakelerer malingen også nogle steder. Det synes jeg også bare gør dem enestående og specielle. Ja, så det er ligesom det, der var tankerne bag mit produkt. At lave noget, der var helt unikt og anderledes. Det er en stor kop, men altså jeg synes, at en stor kop kaffe, det har vi alle sammen brug for. Også lige, når vi lige har haft den her pandemi, hvor folk har siddet hjemme og arbejdet foran deres computer. Jeg tror, at mange har haft brug for at have en smuk kop stående ved siden af, som de kan drikke kaffe af dagen lang. Og det tror jeg lige er fanget på et godt tidspunkt. Og det er jo så det her porcelænsler, jeg bruger. Nu er der ikke lige noget tilbage, den der. Og det er jo sådan, det er meget sjovt, fordi jeg starter egentlig med sådan at lave en helt, altså et helt cylinder, altså en helt lige kop. Okay. Og så gør jeg den ligesom krøllet bagefter. Nu skal jeg lige se her. Der var en, der var i gang med at skrive sin, jeg tror det var bachelor, altså inden for Odense. Og hun har nemlig sådan noget med visuel design og Instagram og medier. Hun spurgte mig også om det. Jeg tror, at sådan, det var hele kommet af, at jeg gerne ville lave noget, som sådan var anderledes. Altså, har man set en krøllet kop før? Nej, det har man ikke. Så det var ligesom... Jeg tror egentlig, det kom sådan lidt af sig selv. Altså, at jeg bare gerne ville lave noget, der var anderledes. Og det her, det er for ligesom sådan at have dem i cirka samme størrelse, men det bliver aldrig helt den samme størrelse, fordi jo tykkere leren er, jo bredere bliver koppen, jo tyndere leren er, altså mindre bliver koppen. Så det er meget forskelligt fra gang til gang. Det behøver ikke at være helt perfekt, og det er det hele, altså, ideen er bag det. Jeg er ret tilfreds med det flow, der er lige nu. Jeg vil selvfølgelig ønske, at jeg havde 8 arme og millioner af timer i døgnet, så jeg kunne lave flere kopper.
Men det er også, ja, det skal jo heller ikke blive altså sådan masseproduktion. Det er ikke det, der er meningen med det. Altså det er meningen, at man køber en unik kop, som man kan bruge resten af sit liv. Altså det er ikke sådan, det er ikke noget, der er produceret i Kina eller i et andet sted i verden. Det er jo noget, jeg sidder og laver her på Fyn. Så det er ikke meningen, at det skal være sådan masseproduktion. Hvor vil grænsen gå for dig? Åh, det var virkelig et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, at grænsen for mig vil gå ved, at jeg bliver træt af at lave det. Altså lige nu er jeg ikke træt af at lave det. Og sådan, jeg står op hver dag og elsker det. Jeg synes jo, det er det fedeste at kunne lave noget, jeg elsker at lave. Det er jo drømmen. Og hvis jeg nogle dage, kan jeg selvfølgelig godt tænke sådan, ikke igen. Men det kommer jeg hurtigt over, lige så snart jeg kommer i gang. Men lige så snart jeg mister lysten, og jeg bliver for presset, så tror jeg, at grænsen går for mig, for hvor meget jeg kan have på mine skuldre. Ja, og så gør man egentlig sådan her. Nu limer jeg siderne sammen. Det er nok det, mine forældre synes er det dummeste. Det er, når jeg kommer indenfor og sådan har rørt håndtaget, eller lige sætter min... Se, der kan man også tydeligt se sådan der forskel i tykkelsen, og det vil man også kunne se, sådan, når koppen er færdig, at den her den kommer til at blive lidt mere bred. Så. Jeg vil snart at kunne sætte en bund på. Jeg tror og kan se på Instagram, at der er kommet sådan en helt anden tendens med nye iværksættere, der laver alt muligt i hænderne. Altså ikke bare nogen, der har fundet på en eller anden god idé, men også nogen, der er kreative, der syr deres eget tøj eller strikker deres egen sweater. Det er det her med at ligesom vende tilbage til alt det personlige i indretningen, som der er kommet sådan en helt anden tendens til, at man gerne vil købe noget, som ingen andre har, og noget, der har en historie og en betydning. Og det tror jeg er meget sådan typisk iværksætteri lige nu for 2021. Nå, nu skal vi lige have rullet noget bund ud. Så. Er der nogle eksperimenter, du har lavet på et tidspunkt, hvor du tænkte, ja, det var en dårlig idé? Ja. Det er der. Det var fordi, jeg var sådan arbejdet lidt på, sådan, okay, men hvordan kan man lave et krøllet tallerken? Og sådan, det er jo ikke fordi, det er en dårlig idé. Men sådan, altså, jeg vil gerne prøve sådan at drille lidt med formen, altså det ikke bare skulle være et rundt tallerken, men jeg kunne godt se, sådan, det blev næsten for tyndt og sådan lidt for, men det blev ikke helt rigtig godt. Altså nu er jeg sådan gået lidt over i at lave nogle runde tallerkener i stedet for, men stadig nogen, som har det her krøllede. En mellemting? Ja, så en blanding af de to. Og så skal jeg bare finde ud af, hvad der skal være på tallerkenet, men så virkelig det er blevet sødt. Ja. Men det her kunne godt være sådan lidt mere et fad, tror jeg. Hvis ikke så meget tallerken. Altså lige nu er det jo meget kopperne, der er populære. Og jeg vil virkelig gerne lave tallerkener og lave andre skåle, men lige nu er jeg bare begrænset af, at det er det, folk rigtig godt kunne tænke sig, så det er også det, jeg bliver nødt til at bruge lidt ekstra tid på. Fordi det selvfølgelig tager lang tid at lave, så har jeg ikke lige så mange timer til at kunne få lov til at udvikle og kunne få lov til at lave nogle andre ting. Det er noget, jeg er begyndt på nu her, hvor jeg kan mærke, sådan, okay, folk er også begyndt at efterspørge noget andet end kun kopper, og måske også nogle kopper med nogle andre motiver på. Så det er noget, jeg er klar at tænke over hele tiden, og jeg har mange idéer endnu, som jeg ikke har fået lov til at lave, kan man sige, fordi at der er så mange, der efterspørger kirsebærkoppen. Og de kan jo også godt sidde inde på hjemmesiden, og så køber de en frugtkop i stedet for. Og så sidder de klar næste gang igen, og så prøver at købe kirsebærkoppen. Så det er jo meget sådan... Det er totalt en hype, der er blevet skabt med det keramik. Nu kryller jeg koppen. Nu er det her, det ligesom det sjove begynder. Og det kryller ligesom ved sådan at bruge mine fingre, sådan at pinche næsten. Så jeg ligesom sådan hele tiden mærker, okay, men hvor tyk og hvor tynd er den. Sådan, den er jo ikke samme tykkelse hele vejen rundt.
alle kopper er ligesom krøllet på den her måde her. Jeg har faktisk taget noget med, jeg godt kunne tænke mig. Ej, hvor spændende. Og sætter nogle ord på. Jeg har lyst til at Men tager gave, eller? Jeg skal tage gave. Det er en lille, lille krøllet. Er det en af de første? Det er en af de første. Og den er lavet inde på, hvad hedder det? Kulturmaskinen. Ej, hvor er det sjovt. Jeg har tit tænkt på sådan dem, der har været der fra starten, ikke? Altså dem. Fordi den her, den ligner jo slet ikke altså den anden kop mere. Og jeg kan også se, sådan, jeg har også udviklet mig helt vildt meget fra starten. Altså det er jo to. De har jo stadig det samme udtryk, ikke? Det samme unikke. Den her lidt større, og lidt, måske lidt kirsebærne større også. Men det er jo det samme udtryk, at de er bygget op på samme måde. Men det er virkelig sjovt at se. Jeg har virkelig tænkt sådan, hvor er de henne i landet, alle de her kopper her, som jeg sendte ud i starten med min egen, mobile pay, og sådan, hvad er din adresse over Instagram, og sådan ned til posthuset. Og ja, det er virkelig sjovt at se. Også sjovt, at der er stadig er silkepapiret fra dengang. Kan du se en forskel fra den Louise, der lavede den der, og den Louise, der lavede koppen til venstre for dig? Altså, jeg tror, jeg er blevet sådan lidt mere modig med den anden kop. Altså, ja. Den er lidt mere, altså det kan man også se, sådan, den er jo endnu mere krøllet end den her. Og så, altså jeg tror helt klart, at jeg er blevet mere modig, jeg er blevet mere moden. Sådan, den her kop her, den er perfekt, fordi den er sådan her. Frem for dengang, der var jeg sådan helt... Ej, kan jeg godt, er det pænt nok det her, og kan jeg godt sælge den her kop her? Men jeg synes virkelig, det er sjovt at se, altså, også hvordan jeg har udviklet mig. Fordi de her, de er jo lidt mere ens, de kopper, jeg laver nu. Jeg tror, at hvis man sammenligner alle de kopper, jeg lavede til at starte med, så tror jeg, de er meget mere forskellige, end de er nu. Ja. Herover der har vi kaffehjørnet, og det er jo sådan nok det vigtigste sted næsten, når man sidder her hver dag, hvor der ligesom hænger... alle mine kopper, og så kan man lige komme sig og få en kop kaffe. Det er mange af mine veninder. Nu er jeg jo meget sådan alene i værkstedet, men de er virkelig gode til at komme og få en kop kaffe, eller lige, så har de en kage med, og så sidder vi lige og holder pause sammen, og det er bare skide hyggeligt. Så det er virkelig dejligt. Og de, jeg har dem også hængende herover nogle af dem, lige nogle billeder, så de ligesom også er med hernede. Og det er bare, det betyder bare virkelig meget for mig, at de også synes, det er sjovt og støtter mig meget. Ja, det er virkelig vigtigt for mig at sådan prioritere det og have tid til det også, så det ikke bare går op i ler og glasur det hele, men at der også er tid til at have dem på VSA. Ja. Ja. Jeg tror, jeg er blevet mere modig, fordi at jeg har fået noget mere respons på mine produkter, end jeg fik i starten. Altså, det har givet mig sådan lidt mere blod på tanden og været lidt mere sådan, okay, det her det er noget kemik, jeg laver. Det er mig, der bestemmer, hvordan det skal se ud, og det er ikke kunden, der skal sidde og vente på det her. Det er altså det er noget, jeg bestemmer, hvornår jeg lægger det op på hjemmesiden, og hvornår at jeg synes, at der skal opslag op på Instagram, og sådan, hvordan jeg skal udvikle mig. Ja. Så man kan sige, på en måde, så fulgte du lidt en trend i starten, og en trend, ja. Følger dig. Ja, det tror jeg, at det er lidt sådan, det er lige nu. Det er jo det lille, altså, det tror jeg er sådan meget genkendeligt, også fra Instagram, det hele det her space her. Det er... en masse farver igen, som jeg bare synes er helt vildt inspirerende. Og mine søde veninder har lavet krøllede keramik forklæder til mig, som de selv har syet. Ja, det er også virkelig, virkelig også fint. Instagram er et utroligt fedt visuelt medie at bruge. Altså det er nemt at fange mennesker med billeder frem for lange tekster. Og jeg synes også, at jeg prøver at gøre mig så kortfattet som overhovedet muligt, når jeg lægger noget op. At bruge farver, det er jo også noget, jeg gør i værkstedet. Altså, det er vigtigt for mig at bruge farver, fordi jeg synes, at hverdagen hurtigt kan blive kedelig uden. Og jeg synes bare, at Instagram er et godt medie til at have en visuel kontakt med sine kunder. Det er der, alle mine kunder de kommer fra og klikker ind på hjemmesiden. Det er også der, jeg slår altså op på Instagram, et opslag op, når jeg lægger nye produkter op på hjemmesiden, så det er der, de ligesom følger med. Hvornår bliver der lagt nye produkter, og hvornår skal jeg sidde klar til at købe æggekoppen, eller skålen, eller æggebæret, eller hvad det nu kunne være. Det er der, jeg fanger mine kunder primært. Ja, så det er en stor del af krøllet keramik, det er Instagram. Ja. Så er det jo bare alt det værktøj, jeg bruger, og det kan jo være alt fra en tandbørste til at lave sådan noget splat på kopperne, til mine pensler, til skeer, og forme, jeg skærer ud efter.
Og så har jeg haft et samarbejde med Plan Børnefonden, hvor at vi lavede sådan nogle kvindekopper. Og så har min far lavet et stempel med kvindetegnet, som jeg har trykket ned i kopperne. Så det er bare egentlig hele sådan værktøjstavlen, der er her. Og så er der sådan noget stablemateriale, til man bruger inde i ovnen, og nogle ovnplader. Men der er ikke lige så meget lige nu, fordi det hele er inde i ovnen. Men ja. Okay, hvor krøllet kan man overhovedet lave det? Og nu er jeg sådan lidt mere modig og bare prøver. Og nogle gange kommer jeg til at stikke hul igennem. Men så prøver jeg ligesom at redde det ved sådan at lappe det igen, og så får det sådan en anden sjov form. Så det er bare ligesom at arbejde med det, det ligesom er. Sådan hele tiden tænker på, okay, men er det rart at holde sådan her? Er det rart at sådan have fingrene? Det er sådan noget, der sker ret automatisk, når jeg sidder og laver det. At ja, det er noget, jeg tænker over. Altså, det er jo sådan lige nu, at mine produkter bliver udsolgt på 5 minutter. Og jeg kan godt føle sådan, okay, nu har jeg arbejdet i 3 uger, 24-7, ligger produkter op, sådan her er de udsolgt. Nå, så kan jeg bare starte på fra dagen efter. Altså, det er virkelig en syret følelse at sidde med. Og det foregår på den måde, at altså, lige nu er der jo udsolgt, og det står udsolgt inde på hjemmesiden, og det gør der i 3 uger eller i 2 uger, indtil den dag, hvor det så er, det ligger i 5 minutter. Det hele lige nu. Jeg håber i fremtiden, at jeg kan få lov til at have flere produkter i længere tid, så man også kan klikke ind, hvis man nu gerne vil købe en fødselsdagsgave, så man ikke skal være klar i flere måneder i forvejen. Men det foregår lige nu sådan, at man følger med på Instagram og holder øje med, hvornår der bliver lagt produkter op, og der slår jeg en dato og et tidspunkt op for det. Ja. Prøv at sørge ligesom først, sådan, der cirka er trykket alle steder. Det er jo ikke alle steder, der er lige krøllet, men Kan du komme til at krølle den for meget i forhold til varme og så videre? For den ligesom har den stabilitet, den ikke bryder sammen eller falder sammen? Eller altså, men jeg passer ret meget på at krølle for meget der, hvor den ligesom er samlet. Fordi hvis man gør det, så kan den godt gå op. Og det er det, ligesom, man prøver at lade være med. Men jeg har endnu ikke prøvet, at den sådan er krøllet for meget. Eller jo, sådan, hvis den lige pludselig hænger sådan her, så det er lidt svært at drikke kaffe af den. Så jeg sørger ligesom for, at den har sådan en krøllet form, men ikke for krøllet. Altså, den skal stadig være brugbar, hvis man kan sige det sådan. Jamen, altså, ulempen er jo, at man... De mennesker, der så klikker ind på hjemmesiden og ser, der står udsolgt, og de gør der hver dag, dem mister jeg i linken, fordi at de ikke har muligheden for at købe mine produkter, når de har lyst til at gøre det. Jeg synes også, at... Altså, ja, nu ved jeg ikke lige, hvad var det? Fordelen var det ord. Fordelen ved det er, at man ligesom skaber den her hype. Altså, der er en hel hype den dag, hvor at jeg... lægger produkter op. Jeg kan jo se, at der er flere tusind mennesker inde og hamstrer, altså at lægge ting i kurven. Og der er også nogen, der hvis produkter, der bliver udsolgt, mens de ligger i kurven. Okay. Det er så sindssygt, at det går så meget amok, men jeg kan bare ikke gøre noget ved det. Altså lige nu, det er fordi, der er skabt en stor efterspørgsel efter de her produkter. Og fordi det er håndlavet, og fordi det er unikt, så er det jo ikke bare lige noget, der bliver lavet på en dag. Altså, det er nogle langsomme processer, og der er 2 brændinger, og der er tørring, og der skal males, så det er jo meget sådan, det tager tid at lave, og det tror jeg ikke rigtig folk er klar over, når de sidder der og køber det. Jeg har haft nogen, som var sådan, hvor jeg tænkte, wow, får jeg lov til at lave det her? En, der skulle give sin datter nogle kopper i bryllupsgave. Og så indgraverede jeg bryllupsdatoen i bunden af kopperne, og så var det sådan med små hjerter på hele vejen rundt. Jeg var sådan helt, altså... Stolt over at overhovedet få lov til at lave sådan noget. Altså, det synes jeg var ret specielt. Den er ligesom færdig nu, tænker jeg. Den her kop her. Og så skal den bare tørre lidt, og så skal den have hang på. Dem her lavede jeg inden I kom. Og så dem kan man sådan lidt bedre holde på frem for den her, ikke? Og så den skal så, nu er den så tør, den skal til at have hang på. Og så, når hangen ligesom er fast og tør, så indgriber jeg i bunden. Altså, første gang, der blev lagt ting op på hjemmesiden, der gik 2 minutter, tror jeg, det var. Så var det hele solgt.
Og jeg var altså blown away over, hvor hurtigt det gik. Og jeg kan stadig ikke forstå det, at det kan blive ved og ved og ved. Og sådan, min familie, de spørger mig også hver gang, sådan, hvor hurtigt gik det? Og sådan, det er det samme hele tiden. Og det er lige meget, hvor mange produkter, jeg lægger op. Så selvfølgelig kommer der også flere kunder til. Men det er for syret, og jeg kan ikke, altså jeg niver mig nogle gange i armen, og sådan, er det overhovedet rigtigt, det her kan jeg leve af at lave, det jeg elsker allermest, og altså de er så søde, alle mine kunder, og jeg, det er bare også dem, der sådan gør, at jeg får lyst til at lave det her. Og så er det faktisk sådan noget pulver her, man kalder det også for stains, som er sådan ret pigmenteret farve, og ret mange bruger det til ligesom sådan, at lave glasur med, eller sådan blande i glasur, for ligesom at give det farve. Og så blander man bare farven. Det er ligesom sådan en vandfarve næsten. Så jo mere vand man blander i, jo tyndere bliver det. Og så maler jeg bare på. Så sådan, det er igen det her lidt uperfekte, perfekte. Jeg bestemmer også lidt selv, hvor mange kirsebær jeg ligesom synes, der skal være på. Hvor de skal være henne. Jeg tror, jeg er blevet mere modig, fordi at jeg har fået noget mere respons på mine produkter, end jeg fik i starten. Altså, det har givet mig sådan lidt mere blod på tanden og været lidt mere sådan, okay, det her det er noget kemik, jeg laver. Det er mig, der bestemmer, hvordan det skal se ud, og det er ikke kunden, der skal sidde og vente på det her. Det er noget, jeg bestemmer, hvornår jeg lægger det op på hjemmesiden, og hvornår at jeg synes, at der skal opslag op på Instagram, og sådan, hvordan jeg skal udvikle mig. Ja. Så man kan sige, på en måde, så fulgte du lidt en trend i starten, og en trend, ja, følger dig. Ja, det tror jeg, at det er lidt sådan, det er lige nu. Det er sådan. Tak. Skal den så bare glaseres, og så i ovnen igen. Og så når den kommer ud, så er den helt glat som alle de andre. Ja. Altså, jeg vil rigtig gerne have, at jeg om 10 år kunne få lov til at sende keramik til hele verden. Det er virkelig drømmen, at alle dem, der sidder i Norge, eller i Australien, eller i Holland, de kan få lov til også at få noget krøllet keramik. Og så håber jeg da på, at jeg kan få nogle flere med på vognen på et tidspunkt, som kan hjælpe med at pakke og stå for det administrative. Så det er drømmen. Nogle gange kan det også godt være mega svært at male på, fordi at koppen kan være så krøllet, ikke?